Ja, du kan godt have bolden sådan der. Kom over, din taber. Oj, den er ikke stor. Ikke når du filmer. Kom nu. Jeg kan gøre det. Kom nu, løb nu. Ikke når du filmer. Sådan der, okay? Okay, så se. Sådan. Og meget bare. Kom over, hvis du ikke kan det, er du klar, hvor lille baby du så er. Du kan det. Kom nu bare. Tag den store. Anne-Sophie ser sit bytte. Kom on, taber. Okay, jeg var filmer så. Jeg stopper den. Nej, nok. Anne-Sophie.